det gør vi bare det her ude. Men når man gør det ude på den her, så er det alle programmer. Alt det, der kører automatisk. Det skal man bare vide. Også hvis man synes, at rimeligheden skulle stadigvæk have med tirsdag, hvis det ikke er så meget, så skal man ikke lige gøre det her. Her ser man i off, eller auto. Hvis man har programmet til at køre op her, så trykker man sådan her ud. Man kan se, hvis man sætter det op her, så kommer der rødt plus på bordet. Det betyder faktisk, at det ikke er aktivt. Men jeg bruger en anden en mere. Jeg kommer ind på det senere med at sætte auto op. Fordi hvis man går bare ind og sætter auto, så skal man lige vælge ind i programmet og se, hvad det egentlig sætter på auto. Så skal man ikke kigge i programmet alligevel. Der vælger jeg faktisk at koble